Jamen, jeg har fundet. Nej, ingen af dem går hjem. Hallo? Du taler med Dennis. Ja, jeg har sådan en hemmelig pokerklub derhjemme. Og vil du være med? Jeg er helt flot. Jeg har ikke nogen penge tilbage. Det skylder mig bare. Ingen problemer. Okay, jeg kommer. Hallo, det er Dennis. Du skylder mig de 100.000, og det skal være i morgen. Nogle penge. Jeg har ikke nogen, jeg kan give dig. Det er i morgen. Jeg skal skaffe nogle penge. Der er slet ikke 100.000 der i. Fuck. Det er Dennis. Hallo? Hvad så? Hallo? Giv mig de penge. Jeg har sådan det her. Og der er kun 10.000 der. Jeg har dem i morgen. Nej. Hej bror, jeg sidder lige og kigger på sådan en ludomancenter, hvor du kan få behandling, som familien og jeg tænker, at vil være rigtig godt for dig. Ja, okay.